cello som morfar, avlet i Tyskland, ejet af Frederik Røsing, bliver Arlette Nielsen i Kjellerup, og Cecilie bliver trænet af Joachim Thomsen. Med nummer 284 er det Gladys Dorning med Alexandra Erstrup Sørensen, født i 2003. Den efter Dorning B. Moren er Melis Jacqueline, en hovedstadshoppe. Morfaren er Arthur, den er afledt i Tyskland, ejes af Frederik Werner, Skanderborg. Parret bliver trænet af Ulrik B. Sørensen og er sponsoreret af Kærgården. Den år 283, der har vi Lazio Kjellon med Karoline Vestein Jensen. Den er født i 2002. Derefter elitehingsten Akavit. Moren er Nolancia, en guldmedaljehoppe. Morfaren er Tuen, også elitehingst. Den er avlet hos Louise Larsen Hjallerup og ejes af familien Jensen i Norge og trænes af Jonas Elvebak. Og vi vil gerne bede jer om at skifte bolden. Og det trådte gennem med 287 gård. Dr. Bach har jo nummer 287. Den er B-pony dressur, det er i første forsøg. Den er klar til landstævner, da den har opnået 67,7% i LA6. De vandt første runde af Københavnsmesterskaberne i januar, og Cecilie og Dr. Bach har kun dannet par i et halvt år. Der var kvinder af 4 års aldersklassen med 81%. Den opnåede den anden livskapaciteten og ikke dommer ved Dansk Sportspony seneste point i februar 2006. Den har vi gerne øge på langsiden. Dr. Bachs første årgang var rigtig lovende. Vi har følt fødselalen og vi vil gerne bede om et anstrengt i venstre galop. Gladys Dorning nummer 284 er forholdsvis Søndedal, og Alexander som rider den er som 12-årig dansk mester i dressur på en anden elitehingst, nemlig kategori 3-pony på den ansat. Og det er sådan, at Alexander er faktisk den alleryngste deltager her ved hingstepony i 2009. Dorning B, som er far til Melis Dorning, er 5 gange europamester i dressur. Han er blandt andet far til nogle tyske afsæt Steinhardt B, som er 2 gange europamester i dressur. Lazio Kjellon har nummer 283. Den er efter Akavit, og Manitou er morfaren. Den er på det norske satsningsgruppe i dressur. Og vi vil gerne bede jer skifte bolden. Lazio Kjellon og den norske rytterkammer med Stein Jensen trænes af vores danske rytter Ulrik Sørensen. Den går indad til over 70%. Har gået sin første FI-klasse til landstævne med over 60%. Den var årets hingstefødt i 2002 med 10 i bevægelse. Den var vinder af materialprøven for 4 års hingst i 2006, og den blandt andet opnåede at få 10 i både temperament og opførsel. Den vandt springchampionatet i 2006 og dressurchampionatet i 2007. Den blev solgt til familien Jensen i Norge i november 2007. Morfaren til Lazio. Vi vil gerne bede om, at I anstrenger i galop.
Forfaren til Lazio var på det engelske landshold og opnåede guld til verdensmesterskabet i dressur. Og jeg vil gerne bede jer om at tage et skridt. Og I stiller fra igennem. Og vi vil gerne have 287 forrest, og I stiller fra igennem.